Hej YouTube, og velkommen til den her nye video. Vi har rundet de 160 views, og vi er nået op på 7 subscribers, tror jeg. Ja. Men den her video kommer til at hedde, eller jeg ved ikke helt, hvad den kommer til at hedde, men det egentlig jeg vil sige, det var, at jeg vil fortælle lidt om, hvad vi skal. Jeg glæder mig til at få 10. Jeg laver nemlig en 10 subscriber special. Jeg ved, at det er lidt, men alligevel, det kan godt bruges. 10 og 10 subscribers, det er okay, når man ikke har startet spil, lave YouTube så længe. Men det jeg egentlig ville vise jer i dag, det var det her. Min MacBook. 2 sekunder, jeg finder lige noget. Det er så ham der, Darkness Gamer 1, 2, 3, og hvad det hedder. Ja, det var sådan lidt det, men vil I ikke godt skrive nede i kommentaren, hvad I synes om hans kanal. Han hedder The Darkness Gamer 1, 2, 3. Jeg kan skrive det nede i beskrivelsen. Og så tror jeg, det var det. See ya!